Hvad er det hårdt, Jacob? Kommer der tatovering her? Nu! Altså bare tage det stille og roligt. Lad det glide op stille og roligt. Men det er væsentligt meget hårdere end det andet sted. Ja! Kom så. Skal vi prøve med 3 mænd eller Så er den bare sådan et stykke af gangen. De begynder at hive hele jorden op. Det røg så ikke centimeter, mand. Og spørgsmålet er, om man kan dreje baglæns igen. Det burde man jo ikke kun uden at det ryger ud. Ja. Ikke? Det lugter af gummibrød her. Det er din regnjakke for. Kom nu, hiv nu op. Kom nu. Men den kommer nu. Se, hvad for noget Nu burde I sådan set kunne hive den op, jo. Ja. Jo, man kan godt bare dreje den baglæns det første stykke. Det tror vi gør næste gang.